En race sidste år. Og jeg vil sige, at da vi kørte rundt på racerbanen, tror jeg, det var den, der var det mest succes, for den larmer helt vildt. Og en racerløb i dag nede på Le Mans med en Audi, der bare siger, og den væk. Det er jo ikke racerløb. Det skal brumme, piger. Sådan er det. Det gør jeg hjemme i soveværelset. Det var. Ja, ja. Når de begynder at brumme det, så har du der vendt dig om. Ja. Nå, spøjt til at sige. Skal vi prøve sådan? Vi plejer gerne at lade den stå i gear, hvis de lige. Det er bare den stående, så der er det.